For at bruge point på Coolshop skal du huske at være logget ind. Jeg klikker på log ind i øverste højre hjørne. Og jeg kan logge ind med Facebook. Og straks du er logget ind, lægger du en vare i kurven. I det tilfælde her finder vi noget fra vores topliste. Og klikker på køb nu. I kurven klikker jeg på brug mine point. Og straks har den trukket min værdi fra og bekræfter ordren. Så har du brugt dine rabatpoint på Coolshop.